Velkommen til Wellbeings Forever julekalender og glædelig jul. Vi skal høre et lille juleeventyr. Det kommer her. Det var den sædvanlige travlhed i december i julemandens landsby på Nordpolen. Alle havde travlt med deres årlige opgaver for at gøre tingene klar til jul. Snowy havde travlt med at udarbejde liste over frække og gode børn. Topsy havde travlt med at overvåge gaveproduktionen. Og Woody havde travlt med at tage sig af rensdyrene, der skulle trække julemandens slæde. Sugar, han var engageret med at tilberede slik og småkager. Alt i alt var der masser af aktivitet rundt omkring. Pludselig kom fru julemand ud og ledte efter julemanden, men han var ingen steder at se. Hun havde tjekket hele huset, men kunne ikke finde ham. Så gik hun ind i værkstedet, men han var der heller ikke. Hun gik ud for at tjekke, om han havde besøgt sin gamle ven Shiny, men der var han heller ikke. Til sidst kaldte fru julemand på Rudolf og spurgte ham: Rudolf, kan du venligst gå hen og finde ud af, hvor julemanden er? Med din knaldrøde næse burde det være nemt for dig at søge efter ham i dette gråvejr. Rudolf svarede: helt sikkert, det gør jeg. Rudolf fortsatte derefter med at søge efter julemanden. Han kiggede efter i nærheden af den frosne sø. Derefter tjekkede han inde i skoven. Så gik han hen for at lede efter julemanden på slikmarkedet, men han var ingen steder at se. Det undrede Rudolf virkelig. Så kom det til ham, at han skulle hen og tjekke i nærheden af fyrtræerne i udkanten af landsbyen. Et sted, som ligger meget tæt på julemanden. Og der så Rudolf en sidde under det største fyrtræ. Han gik hen og indså, at det virkelig var julemanden. Hvad skete der, julemand? Hvorfor sidder du her? Vi leder alle efter dig. Er du ked af det, spurgte Rudolf. Julemanden svarede med en kedelig stemme: har du set min røde frakke med pels, som jeg har på hver jul, Rudolf? Ja, det er den bedste frakke i hele verden. Jeg er helt vild med den, sagde Rudolf. Julemanden fortsatte: det kan godt være, men jeg vil ikke have den røde frakke på mere. Jeg er blevet træt af at have rødt på hele tiden. Jeg vil have noget nyt. Jeg vil have en grøn frakke denne jul. Så det er grunden til, at du er ked af det, grinede Rudolf. Ja, jeg synes, at grøn vil være rigtig godt på mig. Rudolf trøstede julemanden og bragte ham tilbage til huset og fortalte det hele til fru julemand. Fru julemand klukkede af grin også. Det er slet ikke nødvendigt at være så trist. Jeg vil spørge en af nisserne på værkstedet, om han ikke vil lave en ny grøn frakke til dig. Det bragte et stort smil frem på julemandens ansigt. Og allerede næste dag arrangerede Topsy en grøn frakke til julemanden. Og det gjorde ham meget glad. Julemanden tog hurtigt frakken fra Topsy og tog den på og sprang foran spejlet for at se hans nye look. Han flagrede med sin nye frakke og sagde: ho, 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 ho. Denne dag vil gå over i historien. Historierne vil ændre sig fra denne dag. Julemanden vil ikke længere være en gammel mand iført en rød frakke, men i stedet vil denne grønne frakke farve være min nye identitet. Hermed tænkte julemanden på at gå en tur på slikmarkedet i hjertet af landsbyen. Men så gik virkeligheden op for ham. Ingen kunne genkende ham i den grønne frakke, mens hans ankomst til slikmarkedet tidligere var en opmærksomhedsværdig begivenhed.
Og børn plejede at omringe ham fra alle sider og råbe, julemanden, julemanden. Men i dag skete der ikke noget. Ingen vendte sig om for at give ham et ekstra blik. Derimod kom et barn svarende til at sige, mor, se, en stor og mærkelig nisse strejfer rundt på markedet. Han vendte hjem og tog sin grønne frakke af. Han delte hændelsen med fru Julemand. For at muntre ham op, sagde fru Julemand, kære julemand, din røde frakke er blevet en del af din identitet. Den skal du ikke ændre. Julemanden fandt en vis trøst i hendes ord, og endnu en gang omfavnede han sin røde frakke. Der gik få dage, og så var det juleaften. Alt var klar. Kanen, rensdyrene, gaverne og julemanden med et stort buet smil. Nisserne og fru Julemand ønskede ham det bedste. Ho, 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 sagde julemanden og begyndte at flyve i sin kane, i sin skinnende røde frakke.